Hej hej, denne her gang skal vi lige kigge på det program, der hedder Sounds Good i Asus Stores server her. Det er det egentlig er. Det er en musikafspiller, der kan afspille direkte fra webdelen her. Så det vil sige, når jeg sidder her og skal lave et eller andet, sidde og lave nogle anmeldelser, så kan jeg sidde og lytte musik direkte herfra det her Sounds Good her. Og det er sådan set bare et program, som der går ind og henter alle numrene, man lægger ind under musikmappen. Og så kan man også tilføje flere, hvis man vil det. Så kan man gå ind og give tilladelse til, hvem der kan få lov til at høre det her musik også og kigge i det. Det er sådan set ikke så meget andet at fortælle om det, andet end at man så kan gøre det. Så kan man også afspille det ud over HDMI her, så det vil sige, hvis man har et fjernsynsantenn eller en forstærker den vej igennem, så kan man så spille det ud direkte der. Og så er det sådan set bare at køre den vej ud igennem, hvis man vil det. Det fungerer ganske fint. Jeg har brugt det en lille smule. Nu har jeg, jeg bruger mest Spotify og sådan noget, så det er ikke ret meget, jeg vil bruge det her, men jeg synes egentlig, at det er egentlig meget smart. Så man kan lave, så kan man lave spillelister herude i siden og sådan noget. Et ganske smart lille program, som egentlig fungerer rigtig godt. Og der vil også komme en lille video af AI Music, som også hænger en lille smule sammen med det her, men det er altså på mobiltelefonen i stedet for, hvor man så kan spille musikken den vej igennem. Det var lige en lille kort video af det her Sounds Good. Ganske fornuftigt afspilningsprogram, og det fungerer ganske fint. Jamen, husk at subscribe, følg os. Hej hej!